Det bedste ved at være badmintonspiller, det er det der med at stå på banen og træffe beslutninger i store kampe, mærke spændingen, mærke adrenalinen i kroppen. Og det giver mig også gåsehud at tænke på nu, at VM-finalen, hvor man står der, de ting, man har gået og arbejdet på i så mange år, det lige pludselig lykkes. Jeg skriver altid en skriftlig evaluering efter mine kampe. Det kan være modstander, man har mødt mange gange før, hvor han lige pludselig kom ind og gjorde noget anderledes. Og så skriver jeg det ned, så jeg bare har det til næste gang, jeg står over for den modstander. Der er altid tanker efter kampe, lige meget om du har vundet eller tabt, hvor du ligesom går igennem hele kampen op i dit hoved. Meget af det får jeg skrevet ned, men det er heller ikke alting. Nogle af tingene bliver du også nødt til selv ligesom at gå lidt og rode med, og det er helt naturligt som en sportsmand, tror jeg, at du har nogle tanker, også i lang tid efter turnering eller store kampe, hvor du tænker, det var fedt slået det der, eller shit mand, hvis jeg bare havde slået den der i jorden eller truffet et andet valg. Derfor, når man sidder og ser det på film efter, kan man godt sidde og tænke, hvad fanden er det, jeg laver? Men når du står derinde, så er det bare så enormt svært, og det bliver du nødt til at være cool med, og det bliver du nødt til at anerkende, at når du er i ilden, så er det der, du skal kunne træffe de gode beslutninger. En af de ting, man hurtigt kan blive revet med af, det er det der med, at hvis du er lidt bagud, så begynder du at blive frustreret over hele tiden kigger på scoringstavlen. Jeg prøver hele tiden at fortælle til mig selv, at chancerne nok skal komme og finde ro i det. Samtidig så, hvis jeg er stort foran, og jeg mærker, at jeg begynder at blive spændt, så kan jeg godt lide at tænke, okay, 2 ud af 3 bolde vil jeg gerne vinde. Og så selvom, hvis jeg taber den første, så siger jeg, okay, 2 ud af 3 skal jeg bare vinde de næste 2. Selvom jeg taber 2 i streg, bliver jeg ved med at fortælle mig det her. Og det er ligesom med til at trick mig til at sige, okay, så må jeg vinde næste duel. Fordi hvis du begynder bare at tænke sort-hvidt og tænke, fuck, nu tager jeg den her duel, nu skal jeg vinde næste, så kan du hurtigt ryge ind i et sort-hvidt mindset, hvor det bare bliver vind-tab det hele, og det fungerer i hvert fald ikke for mig. Specielt når jeg spiller mod de mest fysisk stærke spillere på turen, så kan jeg ikke overskue, hvis jeg tænker 21 point eller tænker 3 sæt. Der er det bedre at tage små bidder, og jeg kan så godt lide at skubbe den helt ned og så sige, okay, de næste 3 bolde eller næste duel, hvordan skal jeg spille den? Fordi hvis du gaber over for meget, så er det en for stor mundfuld for mig mentalt. Når du er foran, efter at have vundet første sæt mod Lindani i en VM-finale, så kan jeg i hvert fald ikke undgå at få nogle tanker, hvor det ligesom er op i mit hoved, okay, nu er jeg tæt på at vinde VM-finalen, jeg er tæt på at blive verdensmester. Og der begyndte jeg at spænde lidt op, og mine ben begyndte at blive lidt stive i det. Og det er en typisk reaktion, når du begynder at blive lidt spændt, træffer dumme valg, vil gerne angribe hurtigt. Og der gik jeg ind og brugte det her, hvor jeg fik sagt ud til min træner, okay, jeg er faktisk mega nervøs lige nu. Og så begyndte jeg bare at tænke, okay, 2 til 3 dueller frem. Og så i næste duel, der vælger jeg at gå efter et angreb, som også sidder godt. Og den kunne jeg ikke sætte, hvis jeg ikke havde været rolig, og jeg ikke havde troet på, at det jeg gjorde var det rigtige. Så det lykkedes egentlig for mig mentalt ligesom at komme lidt tilbage fra de her 3-4 dueller, hvor jeg følte mig rigtig spændt.